Ja, så det er Oliver B. her. Og når jeg ikke fyrer den af på K3 eller sidder hjemme med min søn og gamer PlayStation, jamen så er jeg ude i nattelivet, og jeg er det rigtig godt, mand. Det vil jeg gerne blive ved med. Så derfor siger jeg nej til knive i nattelivet. Lad den ligge derhjemme, eller sæt den i et træ, gå til spejder, lav et bål, men lad være med at tage din kniv med i byen. Nej til knive i nattelivet. Det går ikke. Du er en spasser, hvis du bruger kniv om natten, mand. Nej til knive i nattelivet.